og velkommen til Økonomi for Dummies ifølge 2B. I dag der vil vi kigge på økonomi i et internationalt perspektiv, og der har vi fået Leon ind i studiet for at svare på følgende spørgsmål. Og det første spørgsmål det lyder: hvilke væsentlige drivkræfter ligger bag den økonomiske globalisering? Jo, Concardin, der er to væsentlige drivkræfter bag økonomisk globalisering. Den ene er økonomisk udvikling, og den anden er politiske beslutninger. Hvad er særligt vigtigt for den internationale samhandel? Concardin, du er fuld af gode spørgsmål. Det er så simpelt, det svar, jeg vil komme med her, og det er simpelthen bare markedsadgang. Hvordan kan den teknologiske udvikling spille ind på markedsadgang? Det er simpelthen transport bliver besværligt gjort eller for dyr, eller der er manglende eller besværligt gjort kommunikation. Hvordan kan politiske beslutninger spille ind på markedsadgangen? Concardin, det er 12 regler for standarder for en vare færdig med omhandles. Tak til jer, der så med derude, og tak til dig, Leon. Fortsæt god aften. Vi synes helt klart, at I skal vælge energi, fordi at det er super fedt. Har du noget at sige, Concardin? Ja, men så hvis du gerne vil se mere til energi, så kan du gå ind på Energis Instagram. Skriv hashtag NAG14, og så kan du se en masse billeder, der er blevet lagt ud her for nylig, som er et skud ud til alle nye første G'er næste år. De er selvfølgelig alle sammen dybt seriøse, og der er ingen elever her på Energi, der tager det her useriøst med Energi14 på deres Instagram. Nej, vi har fået at vide, at hvis man gør det, så kan man få Insta-sidning. Ja. I et kvarter. Insta-sidning. Vi ses næste år på Energi. Derudad! Her kommer 5 gode ting om energi. Den første, der er gode lærer. Den anden, det er, at der er god stemning både i klassen og uden for klassen. Så er der en god kemi mellem lærer og elev. Og der er højt til loftet og plads til alle. Og så er der selvfølgelig også automatiske døre, som åbner for en. This is the end in fire, and we shall all burn.